komme. Tak. Det hedder Kirsten, men jeg bliver oftest kaldt Jeppe. Jeppesen, fordi vi er rigtig mange, der hedder Kirsten. Ja, det er rigtig smart. Jeg er på en skole, der hedder Efterskole Solbakken. Skole for ordblinde. Jeg har været der rigtig mange år. Dansk og nogle gange engelsk. Håndvej, musikfag. Undervisning. Jeg bruger det meget som sådan en special, rammerne er specialundervisning. Jeg bruger det i PowerPoint, Movie Maker og noget med foto. Er de elever rigtig gode til at? Ja, mine er. Jeg er ikke pralende af alles hold, vil jeg sige. Men vi bruger Senior 5 og bruger et hjælpeprogram til at stemme. Ja, det står også på ønskesedlen, men det er vist mest på min ønskeseddel, kan man sige. Så have en overtagelse til andre. Hvad var det, vi så gik? Så tror jeg, han var